Hej, vi har her hos Lytter Akustik udviklet et montagesystem, der gør, at du nemt og hurtigt selv kan ophænge akustikløsninger i det maritime miljø. Her har vi vores Lytter Hygiene, som er godkendt til at må bruges i store køkkener og operationsstuer. Selve absorbenten er pakket ind i en teflonpose, som er svejst, og det gør, at den er utrolig rengøringsvenlig, og du må sågar også hedevandsrense den.